sammen. Jeg er jo med i De Modige Kyllinger, som I ved jo. Så jeg vil godt lave en scene med min lillebror Lukas. Med min lillebror Lukas. Det kommer ind snart. Okay, han gider ikke hoppe ind lige nu. Men han hopper ind snart, når han har lyst. Det er sådan, at jeg vil godt have, at I laver mærkelige spørgsmål. Der hopper han ind. Så nede i kommentarlisten. Ja. Nede i kommentarerne, og så skriver en hel masse spørgsmål. Så mig og Lukas skal besvare. Ja. Og vi kigger på videoen nok hver anden time. Så det bliver måske i næste uge. Eller i hvert fald i næste uge. Ja. Okay, det kan også godt være i morgen. Det bliver i hvert fald ikke... Det bliver, når vi finder masse spændende spørgsmål. Når vi har fundet det, så laver vi videoen, og Lukas er med. Tue er ikke med. Nej. Vi bor jo sammen. Jeg kender ikke engang Tue. Ja, han kender det ikke engang. Og vi håber, at vi ikke bliver forstyrret nogensinde i videoen. Det kan godt tage lang tid. Så jeg vil i hvert fald ende den her video, og så sige, husk at give den her video et like. Og hvis I giver det et dislike, så skriv det altså ned i kommentarer, så jeg ved, hvad jeg gør forkert. Og husk at skrive, hvorfor I smider et dislike. Det var også det, jeg sagde. Og vi ses i min næste video. Bye!